Nu skal vi kigge på interiøret i Hongqi EHS 9. Og jeg må bare sige, det er et lækkert sted at være. Kvaliteterne er helt i top, og finishen er altså også bare lige i øjet. Hvis vi starter med at kigge på interiøret her fra førersædet af, så kan man se, at vi har speedometer her, hvor man får alle de kørerelevante informationer, inklusiv fart osv. I midten har vi infotainmentsystemet, det er også her, hvor vi har navigationen. Og sidst så har vi faktisk også en skærm hernede, som styrer aircondition, sæder osv. Fordi aircondition og sædefunktionerne har sin egen skærm, jamen så er midterkonsollen nem og overskuelig. Jeg vil fremhæve gearstangen her, og så har vi en sjov knap her, som bruges til at åbne handskerummet. Derudover så er der masser af aflæggerrum. Vi har både noget her nede under, så har vi kopholder her, og her har vi også et stort aflæggerrum, hvor der også er USB og USB-C udgang. Her fra førerpositionen, jamen der sidder man i nogle lækre, komfortable sæder, som er i alcantara og læder. Man kan også tilkøbe en version med nappa-læder. Kigger vi på rattet her, jamen så til højre, der har vi funktioner til infotainmentsystem og telefon, og til venstre har vi kørefunktioner til bilen. Ude til venstre i døren, der styrer man bilens vinduer, og sidst kan man også lave indstillinger for ratposition, så man kan komme til at sidde optimalt i forhold til rattet. Så har jeg sat mig på bagsædet af EHS 9, og jeg er 91 og har sat mig selv bag ved mig selv, når jeg kører bil, og som man kan se her, så er der oceaner af plads. I det hele taget, så er det et rart og rummeligt sted at være, når man sidder her på bagsædet. Her er godt med skulderplads, godt med loftshøjde, der kommer lys ind fra panoramazonetaget, og man befinder sig godt i sæderne, som er skiftevis alcantara og læder. Og hvad kan jeg så foretage mig her på bagsædet? Jamen det er faktisk en hel del. For det første, så har jeg rodehejs op og ned selvfølgelig her. Jeg har også 1, 2, 3 højttalere. Så kan jeg tage midterarmlænet ned her. Og så er der selvfølgelig også kopholder. Til slut, så er der den her, og den er altså smart. Det er simpelthen aircondition-anlægget. Og det smarte ved det er, at det kan jeg styre uafhængig af, hvad der foregår deroppe. Så heromme på bagsædet, der kan vi have vores egen temperatur. Og i øvrigt også styre sædevarmen. EHS 9 er bare en oplagt bil til den store familie. Nu sidder jeg på 3. sæderække, der er plads til 2 personer. Jeg har en udgang her til USB, og så har jeg luftdyser her. Og det er fordi, at jeg også her på 3. sæderække kan styre airconditionen.